Nu skal de jo ikke gøre som i København og samle det hele til sig. Sådan lyder protesterne i Tønder i dag. For 200 kommunalt ansatte, der er spredt ud over kommunen, skal samles på rådhuset i Tønder, og så skal rådhuset i øvrigt udvides, og det falder ikke i god jord hos alle. 3.000 kvadratmeter skal Tønder Rådhus udvides med, så der bliver plads til 330 kommunale medarbejdere. Det er nødvendigt for at skabe et godt arbejdsmiljø. Vi er i en situation, hvor vi inden så længe skal til at have ansat nye medarbejdere, og derfor satser vi på at lave et attraktivt arbejdsmiljø. I dag sidder mange af dem i de gamle rådhuse. Her er det teknik- og miljøafdelingen, der er på det gamle rådhus i Løgum Kloster. De skal også til Tønder. Men nu et oprør på vej. I Tønder Kommune skal vi ikke gøre det samme, som staten gør, og trække det hele til København. Vi skal lade det ligge ude, hvor det er. Udvidelsen kommer til at koste 56 millioner kroner. Det lyder dyrt, men kommunen mener at kunne spare 10 millioner kroner om, året på at samle alle afdelingerne i Tønder. En protestside på Facebook har allerede 600 medlemmer, mange af dem fra Løgum Kloster. Vi har spurgt os for i god gaden, og husk på, at det følgende er et udtryk for tilfældige menneskers holdning. Det synes jeg, det er en rigtig dum idé af en af dem, der er modstander for det, fordi vi har mange tomme bygninger i Tønder, og så kan de lige så godt bruge dem. Det er jeg meget imod, for jeg synes, at det affolker hele vores område. Det er måske godt nok, at det hele er samlet her, men det lyder mange penge der. Men altså, de tager også nogle ting for Løgum Kloster, fordi der er nogle folk, der sidder derude nu. Ja, det ved jeg godt, men hvis det alligevel er så småt, og det kun er halve af ting, der er derude, så er det måske smart nok, det hele er samlet. Tønder Kommune piver jo selv, når der bliver trukket arbejdspladser ud af Tønder. Nu trækker I arbejdspladser ud af nogle byer, der er mindre end Tønder, og trækker dem hertil. Det er jo noget af kritikken. Hvad siger du til det? Jeg siger, at der bliver jo lys i vinduerne i alle de bygninger, vi får lager. Der bliver sundhedshus i Skærbæk, der bliver sundhedshus i Toftlund, og vi er i gang med at lave noget andet i Løgum Kloster omkring hjemmeplejen med en lokalisering der. Så det er jo ikke sådan, at der kommer til at stå nogle tomme bygninger der. Tværtimod sætter vi i gang i noget andet der. Vi forventer jo, at vi borgere kan kommunikere med kommunen fortrinsvis elektronisk. Så kan vi vel også kommunikere med hinanden, lige når vi sidder i Toftlund, Løgum Kloster eller Tønder. Ja, det har jeg jo sådan egentlig også været tilhænger af den tanke, men sådan er virkeligheden ikke. Et eller andet sted, så har man på alle niveauer brug for at snakke med hinanden, med kollegaer og se hinanden osv. Så det der med at tro, at vi kan ordne det elektronisk eller via web-tv osv., det virker bare ikke. Kritikerne er ikke enige. Det er jo ikke sikkert, at dem, der arbejder inden for socialområdet, har behov for at være sammen med dem fra teknik og miljø.